Hej Jesper! Jesper, jeg skal op og købe shorts lidt. Hvad? Nej, men jeg sagde mig og det mig. Jeg sagde godt det, jeg sagde både det. Men jeg sagde mig godt det, jeg sagde det, jeg sagde både det. Jeg sagde og mig og mig. Jeg sagde både det. Din mor og far? Nej, Maja er jo mor og far. Er Maja? Ja. Når Maja er hjemme til mor og far? Ja, og så siger jeg det mig. Og så er det Nisse siger sig med jorden og Rappus jorden. Okay. Laver du hjælp? Det går. Skal vi gå? Ja. Jesper, kan du have en god dag? Ja, tak. Hej.